Vi er folkeskolen i København. Ja, så bare begyndt at snakke efter det. Vi starter sammen, lærer sammen, og sammen bliver vi stærke. Min skole med tre ord. Professionel, faglighed og cool. Det er problemstillinger for den virkelige verden, hvor man sætter spørgsmålstegn og finder løsninger. Så jeg kommer ikke lige hjem og tænker, det var en kedelig dag. Jeg har det altid sjovt på skolen. Min lærer tror på mig. Og så er han grineren. Respekt, medmenneskelighed og ambitiøs. Skal jeg sige? Ja. Scene 7, take 1. Jeg har lært at argumentere over for mine venner. Det er ikke fake. Det er aldrig det skolen. Det her, det er vores folkeskole. Det ender godt.